Sæsonens største klubkamp spilles lørdag aften, og det er jo altså Champions League-finalen mellem Real Madrid og Atletico Madrid. Sådan så finalen også ud for et par år siden, der sluttede en 1-1, og der var jo ganske få sekunder nærmest fra, at Atletico havde vundet det trofæ. Så blev der udlignet, og så i overtiden så kollapsede Atletico Madrid, og det blev en klar Real Madrid-sejr. Nu står de over for hinanden igen, og nu kan man sige, nu har Atletico prøvet det her med at være i en Champions League-finale. Tror du, de kan drage lidt på den erfaring, de fik for et par år siden? Ja, det tror jeg også altså en forskel for den finale, hvor Atletico var så trætte. Det var, at de har gjort bedre brug af deres trup i denne sæson. Og der havde de også en mesterskabskamp, hvor de faktisk vandt over Barcelona på Camp Nou. Vandt mesterskabet ugen før. Her har de faktisk de sidste par uger kunne koncentrere sig fuldt ud om den her kamp. Spare kræfter. Jeg tror, de bliver friske af Atletico. Jeg synes, de er favoritter. Men jeg tror, det bliver en lang taktisk kamp, og jeg tror ikke, der kommer særlig mange mål. Kryds efter fuldtid. Ja, jeg har også lidt fedus til Atletico Madrid. De plejer at have meget godt tag på Real Madrid, dog ikke lige europæisk sammenhæng. De mødtes jo den der finale for to år siden. Sidste år var det en Champions League kvartfinale, som blev 0-0 og 1-0 de to kampe til Real Madrid, der gik videre der. Men den her gang, der tror jeg altså mest på Atletico Madrid. Netop også, som du siger, de smed lidt mesterskabet for et par uger siden, og så har de sådan kunne cruise hjem de sidste par kampe. Og stadigvæk over odds 2 på, at det er Atletico Madrid, der løfter trofæet, når det hele er forbi. Om de så bruger 90-120 eller en håndfuld straffespark, det er jeg sådan set ligeglad med. Jeg skal bare have Atletico Madrid til at løfte trofæet til sidst. Ja, jeg er enig med dig og med Mikkel. Jeg hørte en historie fortalt af Oliver Kahn på tysk tv. Hvor han sagde, hvorfor var Arturo Vidal blevet så vigtig for Bayern München? Og så siger Karen, det er fordi, at Vidal har oplevet, hvad det vil sige at tabe en Champions League-finale. Det gjorde han med Juventus. Og så siger Karen, det var præcis det, der skete tilbage i 99, at når du først har oplevet, hvad det vil sige at tabe en finale, som var så tæt, og hvis du rent faktisk tror, at du har trofæet, det havde Bayern jo nærmest i 99, og så blev det revet ud af hænderne på dem, på samme måde som Ramos og Bale hævde ud af hænderne på Atletico sidst. Han siger, det sætter nogle kræfter fri hos mange af dine stamspillere. Og så var det, jeg tænkte, Atletico har et helt hold, næsten hele deres hold, de ved, hvad det vil sige at have tabt den der finale. Så alle de der kræfter er ligesom sat fri med al den ærgerrighed, der er i det hold. Bayern vandt jo som bekendt Champions League 2 år senere. Nu er der også gået et par år. Jeg tror, at det bliver de samme kræfter, der er sat fri i Atletico Madrid, og de vil det her så meget, og de vil det lige præcis mere, end Real Madrid de gør. Så jeg er enig, det bliver Atletico. Der griner der sidst. Ja. Pokalen med de rigtig store ører, når der altså er Champions League-finale i Milano mellem Real Madrid og Atletico Madrid.